Du klarede det ellers, okay? Ja, jeg gjorde det! Ding, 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 her kommer lortebuddet. Okay, kom. Hvad var det, jeg skulle? Vi har kaldet, så du kan stille dig hen. Du kan se sådan noget. Hvad, filmer du eller hvad? Ja, jeg sagde også sko, men jeg sagde det meget lavt. Model Shannon her. Ja. Okay, venner, nu skal vi have skynde os. Hahaha.